Få dig en stærkere t-shirt eller hoodie inde på diameter.youtube/merch. Hey allesammen, det er Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på min kanal. Og yeah, baby, i dag så er vi inde i Roblox og skal spille et spil, der hedder Space Trip. Vi skal ud i rummet, opleve et eventyr, måske går tingene galt. Hvem ved, spillet skulle være inspireret af, hvad det hedder, camp? Campingspillet? Yes. Så vi ved jo, at hvis det er inspireret af campingspillet, så går tingene muligvis meget, meget galt. Smid gerne et like, hvis du synes, at denne type video er super fede, så bliver Alien også mega glad. Du er selvfølgelig også velkommen til at subscribe til kanalen ved at trykke subscribe lige ned i videoen og trykke på klokken, fordi så får du altså besked, når der kommer nye videoer. Hvem er det, der hopper her? Okay, det er Birk. Okay, det er Birk, der hopper her. Hvad så, Birk, man? Skal du med i rummet? Birk! Okay, den er gang, den der. Der er minus 3 spillere herovre. Jeg tænker, det er måske ikke så godt, at vi skylder spillet 3 spillere. Men skal vi ikke starte herovre? Der er kun en, ikke? Men hvad, så er der 2. Så sidder vi herovre. Vi sidder 4. 4 ud af 15 mand er klar til at tage ud i rummet. Vi bliver muligvis sat ud i rummet her. Muligvis sat ud i rummet. Okay. Jeg vil bare gerne... Der blev så sendt afsted. Jeg skulle lige sige tak til folkene, der blev sendt ud i rummet, men det fik jeg så ikke lov til. Space Trip! Yeah! Vi er sammen med LOL The Best Pro, vi er sammen med Birk, og vi er sammen med... Jeg ved ikke, hvem den sidste er her. Lad os se engang. Det er Elon Moose! Yes! Nice! Så er han simpelthen Moose, det er jo el på engelsk. Okay, her... Han har stjålet mit navn. Han vidste bare, at el var et super badass navn. Okay, der får vi lige. Det er jo lige badet her, hva'? Vi kan jo tage bakterier med ind i command-centeret her. Hvad så, Elon, mand? Hvad så, Elon? Okay, du har godt nok en tand, der glimter lidt. Det er aldrig et godt tegn. Det betyder, at han har taget mine penge og fået en guldtand. Ja, ja, okay. Men Elon viser os lige rundt. Det her, det er så hæng ud sofaen. Det er meget vigtigt, at man kender sin hængeud-sofa, fordi hvis man skal hænge ud, så er det herinde, det foregår. Det er jo rimelig dårligt, hvis Birk kan sige, hey El, mødes vi lige ved hængeud-sofaen, og så står jeg over ved slap-af-sofaen, ikke? Det ville være rimelig skidt. Så kan han... Jeg tror muligvis ikke, det var meningen. Prøv at Birk... Jeg ved ikke lige, hvad der skete, Birk. Elon, han står og smiler med sit guldsmil, der er strømafbrydelse. Det er simpelthen ikke i orden, det her, Elon. Prøv her, når vi kommer på besøg op i din crib i rummet, så er det meget, meget vigtigt, at der er strøm på. Hvordan skal vi ellers spille rum-Playstation, vel? Altså, det hedder med, eller rum-Roblox. Men hvordan skal vi gøre det, bare? Birk, har du taget nogle batterier med? Birk? Vi skal finde batterier, okay. Nice, det vidste slet ikke. Okay, der er batteri herovre, dips. Alien har fundet batteri, der er en anden en, der også har fundet batteri, og så er der nogle rumraketter her. Det er muligvis dem, som vi er fløjet op til command, eller op til det her sted med. Right, det kan vi... Okay, den vej kan vi ikke gå. Der er fundet 4 ud af 6 batterier lige nu. Udenbart vil jeg gerne lige have lov at sige dips på nogle flere batterier, så hvis der er nogen, der finder batteri, skal lade det ligge til mig, fordi jeg har dips på det. Hvad er det, der ligger herovre? Det ser udenbart lysende og ondt ud. Alright. Er der flere batterier, eller hvad? Okay, der er ingen, der har taget et af de batterier. Jeg havde dips på batterierne. Jamen, der er det mindste lys igen. Birk, lad os lige finde klap af sofaen, eller hvad den hed. Okay, så lige nu har vi lov til at gå rundt, indtil det bliver nat. Når det bliver nat, så skal Elon læse godnathistorie for os. Han skal fortælle os om den gang, han sendte en Tesla ud i rummet. Det vil han rigtig gerne fortælle os om, nemlig. Birk, er du med? Birk, vi skal finde en gave til Elon. Og det kunne vi ikke nå. Okay. Så er det mørkt igen. Dips på den her. Det er min. Jeg sover på den her. Okay, så sover på den her. Denne seng er min. Sådan det er bare. Jeg har valgt den her. Og sådan er det. Finder mig ikke mere af det. Birk, jeg har dips på den her. Jeg har dips på den. Okay, der står noget med, der åbenbart er et aircondition-anlæg, der er helt galt. Vi skal finde et sted, hvor vi kan blive kølet ned. Hvor skal vi hen? Er det dem der? Vi skal bare køles ned her. Okay, så vi skal stå på dem her for at blive kølet ned. Yes, Birk! Birk, vi skal nok overleve. Birk og Lackland, lizards for life. Åh nej!
Lachlan Lizard for life, han har også sådan en. Han har også en glimtetand. Oh my god, man. Vi overlever aldrig. Lachlan, han er med. Ham og Elon, det er dem, der står bag. Deres tænder glimter. Det er dem, der står bag det hele, venner. Hvad sker der, mand? Okay, Elon har nu fikset den ting, der gik galt. Hun er bare et rimelig skrald stederne for at bygge, vil jeg sige. Oh, vi ankommer til destinationen lige om lidt. Ej, hvor fedt, mand. Kanelgifleplaneten, here we come. Så er der altså bare pukken gifler til os alle sammen. En masse, det kan jeg da. Måske endda ad libitum. Det vil være en smuk gestus af Elon, vil jeg sige. Hvis det var ad libitum. Ej, så er vi i rummet. Var det heldigt, at vi er på en planet, hvor vi kan trække vejret, så vi ikke behøver rumdragter. Det er vi altså glade for. Er det der? Oh, dips på rumkaktusen! Dips! Okay, så hvad skal vi nu? Så vi skal lede efter ting, eller hvad? Kan vi komme ind i det hus der? Det ligner ikke noget rumhus. Birk, vil du have den her pøllekaktus herovre? Den må du gerne få dips på, fordi jeg har dips på den anden. Mere rumagtige kaktus, vil jeg bare sige. Der er ikke nogen, siger jeg. Okay. Fedt nok. Elon synes, det er helt bemærkeligt, at der ikke bor nogen på den her planet. Den virker altså også rimelig skrald, hvis du spørger mig. Okay. Vi skal inden for den store bygning. Nu er den derovre. Ja. Åh, ja. Puha. Så er alien i sikkerhed. I sikkerhed for den her sindssyge syreregn, der formentlig haver den her planet. Enemy in this area. Beware. Be aware. Okay. Sådan. Mistede vi en? Mistede vi Birk? Nej, vi mistede Birk! Jeg vil gerne lige bede om 33,5 minuts stilhed for Birk. Okay, så snakker jeg som den første inde i spillet. Rimelig respektløs, hva'? Oh, dips! Dips på stolen! Dips! Dips! Lachlan, jeg er dips. Okay, er vi inde i sådan en alien-forsøgsrum, hvor... Okay, så vi har de der aliens, og så har vi en Enderman. Han hedder King Alien. Okay, men jeg kalder det altså bare Enderman. Hvad var det, vi skulle? Jeg havde så travlt med at kalde ham Enderman, at jeg glemte, hvad det var, jeg skulle. Okay, vi skal komme ud derfra. Okay. Den her, yes. Nu er vi på sådan en oppe-lignende ting her. Smukt. Yes, og vi har kun 16 sekunder til at komme ud herfra. Den klarer vi snilt. Yeah! Skal vi flyve? Jeg flyver. Eller jeg stiller mig ind i raketten, tænker, så kan det være, at jeg måske får lov at komme med. Måske sidder mit gevir fast, så jeg kan blive fløjet afsted sådan. Tænker bare højt, altså. Vi klarede den i hvert fald. Okay, Elon har ødelagt vores rumskib. Så vi skal finde en energy core. Så vi skal finde batterier igen. Okay. Den lyser der, kan det være et batteri, eller hvad? Dips. Okay, så batterier på den her planet, det er sådan nogle flyvende ting. Nogle flyvende, frække ting. Sådan der. Jamen, her er der en hernede. Jeg vil bare lige sige, at jeg har fået de fleste af dem, så jeg skal altså have det bedste sæde. Det bedste sæde må være mit. Okay, så er vi ombord igen. Hun var et voldsomt sted, hva'? Lige nu fortæller vi Elon, at vi har set rumvæsener. Jeg ved ikke rigtig, hvad han siger til det. Der er åbenbart en af os, der er blevet smittet med noget. Undskyld, men Elon, kan du se Lachlan? Han har simpelthen fået en hale. Stod der, jeg var infektet. Hvad er det, vi skal? Elon, hvad skal vi? Kan vi finde et sted at gå hen, eller hvad? Dips på den her. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal finde, men nu prøver vi lige at gå den her vej. Var det mig, der var infektet, eller hvad? Der stod noget meget hurtigt, og så var alt videre. Jeg finder vel ud af det om 5 sekunder fra nu af, ja. Om det var mig. Hvis det er mig, så bliver jeg meget ked af det. Ja. Og ved det ikke helt. Men jeg synes jo bare, det er sindssygt. Men hvad skal der ske, altså? Jeg ved det ikke. Altså, Lachlan har stadig sin hale på.
Elon er muligvis inficeret med et eller andet, ser det ud til. Wow. Altså, det er rimelig intens musik til det her. Vil jeg sige, der sker jo ikke rigtig noget lige nu. Jeg skal slet ikke tænke på, hvad der sker, hvis der kommer nogle flere aliens. Hvad for noget musik, vi så skal høre, så bliver det jo fuldstændig slukket oven i roen, altså. Fuldstændig, vil jeg bare lige have lov at sige. Okay. Der er virkelig et problem med lys på det her. Det er godt nok nogle amatørhåndværkere, de har hyret til at lave den her rumstation. Okay. Så vores King Alien, han er ombord lige nu. Han bøvser åbenbart og griner på samme tid, sådan. Tænk det ikke der. Det synes han åbenbart var okay. Så vi har 60 sekunder til hvad? Til at finde ham, eller hvad? Jeg ved ikke rigtig, hvor vi skal hen, men nu prøver jeg at gå den her vej. Fordi vi har ikke fundet ham her. Der er en alien. Okay, nu er der to aliens. Jeg er ikke helt med på, hvad det er, vi skal med de aliens der. Der var en mere. Jeg hopper lige forbi dem, ikke? Hvis nu lige banger dem et eller andet sted, så kunne det være rigtig fedt. Jeg skal bare overleve 60 sekunder, eller hvad? Okay! Og jeg synes, jeg er mange aliens. Okay, nu er jeg også mange aliens efter mig. Jesus Christ, mand. Hvor længe skal vi overleve det her? Jeg løber lige herud igen. Prøv at se her. Gå nu væk, mand. Gå nu væk. Prøv at se, hvor mange der er. Okay, der var en mere. Jeg har et helt entourage af aliens, der bare følger mig. Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Og der er ikke en af dem, der har taget gifler med. Jeg synes simpelthen bare, det er så dårlig stil, altså. Ham King Alien, han er den værste vært nogensinde. Nu siger jeg bare, nej, han er åbenbart ikke så dum, eller hvad? Ikke så dårlig, eller hvad? Vi har muligvis overlevet King Alien. Vi har overlevet King Alien. Er alle okay, spørger jeg om. Er jeg ikke den eneste, der er tilbage? Er den eneste, der er overlevet? Jeg spørger, er alle okay? Og så svarer jeg selv, det tror jeg. Men ja, så lige nu, der taler jeg bare meget højt. Elon, hvor er du henne? Jeg vil gerne lige have lov at sige undskyld. Fordi du er et kæmpe fjols. Det er ikke for ham frem, så er der ikke noget, du gør. Ah, okay. Elon er åbenbart blevet meget, meget stor. Elon, har du spist hummer? Er du allergisk over for hummer? Elon, der er noget galt med dig. Har du spist hummer, min ven? Elon er blevet så stor, at hans øjne er forsvundet. Okay. Elon, du kan ikke komme igennem her. Er det den vej, jeg skal, eller hvad? Hvad skal jeg herinde? Skal jeg bare løbe rundt, eller hvad? Det kan da sagtens. Okay, så når den der den lyser, eller hvad, skal jeg så ramme den? Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, den der, men engang imellem, så lyser den her. Elon! Skal jeg have Elon til at slå på den her, eller hvad? Det kan godt være, når den lyser rød, måske. Jeg tror muligvis, jeg fik ham til at ramme den. Så lige nu råber jeg til mig selv. Nu skal jeg afsted til escape podsene. Jamen, det er også rigtig fint og sådan noget. Jeg ved bare ikke lige, hvor de er lige nu. Prøv lige at gå herned en gang. Er det her, de er, eller hvad? Nej. Det var det ikke. Jeg har 30 sekunder til at finde det. Det er ikke helt optimalt, det her, vil jeg bare lige have lov at sige. Er det herinde? Jamen, yes, dem er, ikke? Hvor er det vigtigt, mand! Hvor er det vigtigt! Du kan... Den sang kan vi ikke spille. Den er der copyright på. Det er Elton John. Det kan vi ikke spille. Jesus Christ, mand, vi klarede den, og så med at spille Elton John. Hvad sker der, mand? Hvad er det for noget? Vi klarede den, vel, og vi gjorde det. Vi har slået Elon. Hvis du også godt kunne tænke dig at slå Elon, så ligger der link nede i beskrivelsen. Giv gerne videoen et like, hvis du synes, den var god. Og så ses vi forhåbentlig i en anden video lige her på kanalen. Oh yeah, baby.